Vi står her i det nye psykiatrisygehus i Slagelse. Og vi står her i ambulatoriet, hvor man også formentlig i baggrunden kan se de store åbne kontorarbejdspladsområder, hvor fagpersonale, som har at gøre med ambulatoriet og har at gøre også med de indlagte patienter i afsnittene, er samlet. Der er rigtig mange glasvægge i huset. De glasvægge, vi har etableret, er så afskærmet med en folie. Vi har kaldt et glasprojekt, hvor vi har i samarbejde med digteren Ursula Andkjær Olsen og med billedkunstneren Malene Landgren, har beklædt glasvæggene med folie, hvor vi har digtet, eller Ursula har digtet, i hundredvis af meter digte. Hver eneste glasvæg har sit egen lille tekst. Vi har stort set ingen korridorer. Vi har opholdsrum, hvor man også bevæger sig i. Altid med enkle møbler, man kan slå sig ned på. Og det tårer er formet som bænke, for eksempel i fællesområder. Men vi har også en række aktivitetsrum, decideret for idræt. Både træningssale og boldspilsale med højt til loftet. Vi har også en lille svømmehal eller en lille wellnesshal, som det er første gang psykiatrien får mulighed for at bruge i behandlingen. Vi har også haft et stort fokus på patientens egen sikkerhed. Det er jo værelset og badeværelset, som er det sted, patienten typisk er alene. Og der har vi haft meget fokus på detaljerne. Der er ikke nogen hængsler i dørene. Badeværelsesudstyret er knapt, så der ikke er mulighed for at hænge ting op i det. Og som en særlig detalje er kroge rundt omkring lavet gummi. Så hvis man belaster med mere end 25 kilo, så bøjer de bare ned. Vi håber dermed at kunne understøtte det arbejde, der jo altid foregår om at prøve at undgå, at suicidale hændelser under indlæggelse. Thank you.